Jeg har hørt, at de har skiftet navn for det første til IS, Islamisk Stat, og at de vinder indpas i Irak og Syrien. At de er fundamentalistiske islamister, der går ind for, at kalifatet skal styre i den region, og at det så er Koranen, der skal styre, hvordan man skal leve. Det har jeg. Hvad har du hørt? Det er en islamistisk bevægelse, der render rundt i Mellemøsten og står for det. Spørg. Ja, Hvad har du hørt? ikke noget positivt. Nej. Ting har du hørt? Jeg tror, det er en terrororganisation, men jeg er ikke helt sikker på det. Har du hørt om ISIS før? Ja, det har jeg. Hvad har du hørt? Jamen altså, jeg synes, at det de gør, det er jo ikke sådan, de laver jo ikke noget fred eller noget, det er jo ikke noget, der sådan, tværtimod kan jeg synes, at de er sådan meget enerådige. Det de gør, det synes jeg, det er helt i orden. Altså, det synes jeg ikke, det er. Hørt. At det er en gruppe mennesker, som prøver at lave et islamisk stat, et kalifat i Mellemøsten. Og jeg synes, jeg har hørt mange forskellige ting efterhånden, men altså, det jeg mest har hørt, det er sådan en oprørsgruppe, der kæmper blandt andet i Syrien for det, de kalder Islamisk Stat. Tænker du, at ISIS bliver bakket op af muslimer? Ikke moderate muslimer. Og jeg tror, der er rigtig mange muslimer, der fordømmer IS. Jeg tror egentlig generelt, rigtig mange er imod det, bortset fra dem, der er i det. ISIS bliver bakket op af muslimer. Af alle muslimer. Ikke af alle muslimer, men jeg er sikker på, at de bliver bakket op af nogle muslimer. Ja. Okay. Det var det. ISIS bliver bakket op af muslimer. Nej, det ved jeg sgu. Ja, nej, det tror jeg sgu ikke. Det gør det nok alle mulige andre også. Det var bare det. Ja. Nej, det var det? Ja. At ISIS bliver bakket op af muslimer. Det ved jeg simpelthen ikke. Jeg kan godt forestille mig, at der er nogle ekstremister, der bakker dem op, men jeg ved ikke, om alle gør det. Der vil ikke skære over en her. Nej. Godt. Bliver bakket op af muslimer. Ikke sande muslimer, det tror jeg ikke på. Det tror jeg faktisk ikke, fordi det synes jeg har fået, altså de søger jo sådan set også fred. Hvis man er ikke muslim, så må man også jage efter fred. Ikke også? Så det tror jeg ikke, for det er nogen, der har misforstået tingene, men sådan er der også mange kristne, der har misforstået budskabet fra Bibelen. Ikke også? De tror jo også, at de kan gå i krig og slå mennesker ihjel. Det kan man ikke. Det står i Bibelen, du skal elske din næste som dig selv, ikke også? Og elske din fjende. Hvor mange så bliver bakket op af muslimer? Ikke generelt. Af nogle få muslimer. Nogle få ekstreme muslimer. Fanatiske. Det var det. Tænker du, at ISIS bliver bakket op af muslimer? Nej, jeg tror, det er en ret lille gruppe. Altså, sådan virker det, fordi de virker meget ekstreme, ikke? Altså. Det var godt.